Så er det tid til en lille rundvisning igen. Så jeg har taget det for i dag, fordi jeg kan først komme ind på nogle sites her på mandag. Så tænker jeg lige, at så kører jeg lige centrum en tur, og lige går om den tur, så står jeg nede ved havnen og kigger ud over vandet nu. Så jeg synes, at I skal se det også, jo. Det er jo fint der. Så jeg tager lige en runde her, og så går jeg op i byen og leger totalt paparazzi. Sidst jeg var her i Bergen, der var der hurtigruten, der lå herovre, der blev ikke renoveret, så så sejler man ud af fjorden her. Så ligger der et eller andet, jeg ved sgu ikke, hvad det er, et eller andet skib. Så. Og det er så det lokale fiskemarked her. Skal jeg lige vise jer noget her engang. Så jeg ved ikke, om man kan se den, men det bliver nok lidt svært, men det er faktisk hummer, der er hernede. Man kan godt lige skimte dem. Der er lidt liv herovre i hjørnet her. Så der er en stor en, der har været der rundt der. Så, nu bliver den alle den der. Den er flot. Så kan vi lige gå rundt her i fiskemarkedet. I ser lidt på bygningerne og noget. Så. Der ligger lige en masse fine fisk her. En masse fine. Fisk. Der er ikke så meget med fisk at gøre her. Men mere skaldyr. Så. Der mod centrum. Så lidt rundt. Så jeg skal lige, om det er herinde jeg skal spise eller hvad? Han har frokost. Det kan godt være. Jeg skal i hvert fald finde et sted, hvor man går i byen herinde, det er helt sikkert. Fordi i Bergen, det skal jo være et helt fantastisk sted at gå i byen. Så det håber vi. Nå. Men jeg tror, jeg finder noget mad. Kan I nu hygge? Er det bra?